Vi har en pizza her, og lad os dele den ind i to lige store dele. Lad os dele den her ind i to lige store dele. Og lad os sige, at vi spiser et af de her to stykker. Vi har altså spist det her stykke. Hvilken brøkdel af pizzaen har vi spist? Vi tog hele pizzaen og delte den op i to lige store dele. Og derefter spiste vi et af de stykker. Vi spiste det ene stykke. Vi spiste altså en halv, altså halvdelen af pizzaen. Lad os nu prøve at forestille os en ny pizza, som vi også skærer ud. Den her gang skærer vi dog pizzaen ud i fire lige store stykker. Lad os prøve at tegne det. Fire stykker. Vi skærer den på den her led, og vi skærer den også på den her led. Her har vi altså fire lige store dele. Men vi vil dog stadig gerne spise samme del af pizzaen. Hvor mange af de her fire lige store stykker skal vi spise så? Du kan eventuelt pause videoen og så selv tænke lidt over det. Vi vil spise den her del, og vi vil spise den her del. Vi har spist samme del af pizzaen nu, vi kan forestille os, at hver af de to stykker her bliver skåret ud i to nye stykker. Og nu skal vi altså spise to stykker ud af fire, i stedet for et stykke ud af fire. Vi har altså spist to ud af fire stykker. Vi bruger altså forskellige tal her. Her har vi en i tælleren og to i nævneren. Og her har vi to i tælleren og fire i nævneren. De her to brøkker udtrykker dog den samme mængde, vi spiste den samme mængde pizza. Når vi spiser to fjerdedele af en pizza, er det samme brøkdel af pizzaen som en ud af to stykker pizza. Vi kan altså sige, at de her to brøkker er tilsvarende brøkker. Og lad os lave et eksempel mere. I stedet for at dele pizzaen op i fire lige store stykker, kan vi dele den ind i otte lige store stykker. Og nu skærer vi pizzaen her nu er der to lige store stykker. Og skal jeg her, så er der fire lige store stykker. Og vi deler nu også hver af de fire stykker ind i to nye stykker. Vi skal her. og oh, det var ikke så godt, for vi skal helst tegne en lige streg, så stykkerne er lige store. Og så vi også pizzaen her. Sådan her. Hvor mange lige store stykker pizzaer har vi nu? Vi har 8 lige store stykker. Vi vil dog stadig spise samme brygdel af pizzaen. Vi spiser altså alle de stykker her. Hvor mange af de 8 lige store stykker har vi nu spist? Vi har spist 1, 2, 3, 4 stykker af pizzaen. Igen er den her brøkdel 4 8. del, altså en tilsvarende ens eller ekvivalent brøk til 2 fjerdedele, som er tilsvarende brøk til en halv. Måske kan man se et mønster her. Ja. Da vi gik herfra og hertil, fik vi dobbelt så mange lige stykker. Fordi der var dobbelt så mange stykker, skulle vi også spise dobbelt så mange stykker af pizzaen. Vi gangede altså både tæller og nævner med to. Når vi ganger både tæller og nævner med samme tal, ændrer vi ikke bryggens værdi. Så ændrer vi ikke bryggens værdi, og det kan vi også se her vi gik fra fire stykker til otte stykker, fordi vi delte hvert stykke op i to nye stykker. Vi fik altså dobbelt så mange stykker, og derfor skulle vi spise dobbelt så mange stykker for at spise samme del af pizzaen. Alle de her brøkker, en halv, to fjerdedele, fire ottende dele, og vi kan fortsætte, 8 sejstende dele, 16 tredje dele, de er alle sammen ens brøkker.